Go! Det er optagelserne til Fame, det her. Ja. Det er nice. Det er helt vildt sjovt. Og det er bare noget, man skal være med til, fordi det er så skideskægt. Så ja, det skal man. Running Mark og Running Mark. Vi har power. Det giver et rigtig godt sammen. Ja, okay. Ja. Godt, ja. Og det er 80'er tema. Hvad laver vi egentlig? Vi skal spille skuespil. Er du nogen, der har noget at spise? Nej. Vaniljepudding. Vaniljepudding. Ja, Iris. Ej, vi spiller skuespil og synger og danser. Se. Nej, hun bliver ved. Nej. Videre nu. Jeg giver en omgang. Ej, det er... Ja, vi giver en omgang.